Velkommen til firmaklip.dk, mobil erhvervsfrisør, der tilbyder herreklip på arbejdspladsen. Jeg vil nu vise et eksempel på, hvordan man opretter en bruger. Man finder fanen Booking, og hen under login finder man den, der hedder Opret konto. Herefter skriver man et brugernavn. Det kan du selv vælge. Den mail du bruger skal være tilknyttet din arbejdsplads, så der skriver du din arbejdsmail. Og herefter opretter du konto. Du får nu tilsendt en e-mail med dit brugernavn og dit password, og herefter kan du logge ind. Når du har modtaget din e-mail, får du oplyst dit brugernavn og din adgangskode, og du er klar til at logge ind på Firmaklips hjemmeside. Inden under Booking skriver du dit brugernavn og din modtagede adgangskode og logger ind. Første gang du logger ind, er det ikke sikkert, at din virksomhed vil fremgå, da Firmaklip lige skal registrere dig. Der kan godt gå op til 24 timer. Når Firmaklip har registreret en bruger, og man logger ind igen, vil ens virksomhed nu fremgå. Klik på din virksomhed, og en kalender vil komme frem. Her er der mulighed for at se de tider og dage, at Firmaklip kommer på din virksomhed. Hvis du vil booke en tid, klikker du på virksomheden og klikker mere, og til sidst siger man tilmeld. Nu har man booket en tid til Firmaklip. Du får nu en e-mail, der bekræfter det, og dagen før får du også en reminder om, at du har booket en tid til Firmaklip. Vi håber, du får glæde af systemet og ser frem til at se dig. På gensyn.